Jamen, hygge halløj sovs. Og så var det jo lige, at jeg skal rydde lidt op, fordi jeg kan den klare nok sidde, hvis man lige hører telefonen derovre, sådan der. Og i dag, der skal jeg tune noget, fordi i går, der streamede jeg, og så i dag, der tunede jeg noget, og så dagen efter, der er der hejst, og så tunede jeg noget igen, og så dagen efter, så har jeg lige optaget en video, som jeg vil uploade der med en kat, der hedder Noah. Men det er bare super planlagt allerede. Ej, hvor smukt, ej, hvor smukt. Og så regner jeg også med at streame noget Reddit her i den sidste halvdel af ferien på et tidspunkt. Det kan I jo glæde jer til, hvis I sådan nogen vil se kapitel 4 af Reddit. Der går lang tid til. Men i dag, der skal jeg først... er det torsdag i dag? Det er torsdag i dag. Det kan være, der er rabat på noget. Den har jeg. Den har jeg. Hvis der er noget, der er tilbud på, jeg ikke har, så vil jeg blive lidt glad. Lad os se. Den har jeg. Den har jeg. Begynder der var noget der, var der ikke? Oh, den har jeg ikke. Vindicator, det kan være, jeg skal have den. Det er lang tid siden, jeg har haft en motorcykel. Så er det den, jeg køber. Simpelthen, pure and simple. Der er også på Electro. Ej, lad os lige købe Vindicator. Har den også Kærs, den her? Ja, den har Kærs. Også kendt som sådan noget, der gør, så den kan køre hurtigt. Eller sådan noget boost. Nå, jeg tror, jeg har plads i mit klubhus. Ah, pis. Nu skal jeg lige tænke. Okay. Det er før jeg køber den. Der rykker jeg lige min appraiser et andet sted hen. Står jeg mener. Nu begynder jeg simpelthen at have så mange køretøjer, at eller motorcykler, jeg ikke kan have ting nogen steder. Men det der er meget nemt fix for. Først, der gør vi sådan her, og så gør vi. Jeg tænker nemlig, så kan have den sammen med nogle af mine andre sindssyge køretøjer. Og jeg tror måske, jeg når at få en thumbnail med den før tuner den. Det var faktisk næsten helt smukt at tænke på. Jeg kunne selvfølgelig også bare have... Ja... Yeah. Jeg tænker også, at jeg begynder at købe nogle flere, selvom jeg har haft alle biler fra Bennis, ikke? Så altså sådan, hvis jeg skal have alle køretøjer i spillet, så tror jeg, at jeg begynder at købe nogle af de Bennis-køretøjer, jeg ikke bare har på den her bruger her. Sådan... Spektor. Den købte jeg sidst, så mangler jeg Italia GTB, og så alle de første, der var der. Kan jeg vide, om jeg sådan nogensinde får, sådan, så jeg har tunet alt? Altså, hvis der går alt for lang tid, før GTA 6 kommer ud, så har jeg vel. Nu må vi se. I første omgang stiller den bare der. Jeg tror, jeg vil have alle Arena War-køretøjer, sådan, så de står i den her garage her. Og så har jeg nogle af mine sindssyge. Altså, tror jeg for eksempel, jeg vil starte med at rykke den dernede. Så jeg ved ikke, om den. Det finder jeg ud af. Jeg har noget, jeg skal få lavet i hvert fald. Men et skridt ad gangen. Og lige nu er der stadig plads i den her garage. Men nu køber jeg den der. Jeg har aldrig haft den motorcykel før. Jeg tror ikke, den er specielt god. For helt ærligt, jeg har aldrig set nogen køre på den. Hvad var den hedder? Vindicator. Jeps. Pink selvfølgelig. Helt lojal farve. Jeg ved ikke, hvordan en farve kan være lojal. Det er faktisk lidt dumt at høre på, når man siger sådan noget der. Men ja. Clubhouse, sådan der. Så er der plads. 300.000. Det er jo godt nok det billigste, jeg har købt rimelig længe, det der. Jeg tager bare min appraiser derhen. Jeg tror ikke engang, der kom mere garageplads i sidste år. Det tænker jeg da. Ikke ud over til de her få køretøjer, du kan have i din ubåd. Jeg tror jeg ikke... Der var sådan en opdatering, hvor de addede, så du kunne have 8 lejligheder. Men jeg tror ikke, at det var den. Det var lige nu, hvis du vil have alle biler, så kan du ikke, for det er du ikke plads til, så det altså. Jeg tror heller ikke, du kan selv, hvis du siger, at jeg vil kun have alle dem, der ikke er fra Southern San Andreas. Det ved jeg faktisk ikke, det kan godt være, du lige sådan. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvor mange biler kan man have i alt. Det er 80 plus 60 plus 10 motorcykler, hvad er vi oppe på, så det er 150, er vi ikke? Og så, jeg kan ikke huske, er det 30, du kan have i en natklub, eller er det 40? Det kan jeg faktisk ikke huske. Lad os bare sige, det er 180, og så er der din... Arena, så er det 210, og så er der din facility, så er det 220 cirka. Er der så flere steder, du kan have biler? Så kan du have en i dit Mobile Operations Center, og en Operation Mark 2 i din Terabyte og sådan noget, men og så kan du også lige have 10 i din penthouse, så ja, okay. Du kan have over 200 biler. Jeg vil så alligevel våge på at stå, og det er ret meget. Og så også i din arcade. Så ja. Ej, hvis du har et 250.000 biler, så kan det godt være, at det også er fint. Det er alligevel mere end en, kan man sige. Det kan jeg alligevel regne ud med mine Mat A skills. Ej, det minder mig om. Jeg har lige været op til terminsprøver her. Jeg skal også i morgen. Det magter faktisk ikke skriftligt dansk. Nå, lad os se. Vindicator, here we go. Men det var ikke det. Det den her. Ej, for den grim. Men det er for nogle skuldre, den har. Jeg ved ikke, hvad man kalder det for. Jeg er ikke så meget for motorcykler, men det vil være god lang tid siden, hvis jeg har tunet en motorcykel, så det er fint. Og så siger vi noget. Armor, det er ikke særlig dyrt faktisk. Bremser. Engine, prøv at se, det er ret lavt top speed, det der. Udstødning, lad os prøve at se. Der har vi to, det er sådan lidt mere synkron, det tror jeg godt, jeg kan lide. Den er allerede sådan rimelig buff, ikke?
Ved ikke, om vi skal... Ej, det er måske lidt dumt, med det der carbon der. Skal næsten bare være to af de her pølsehorn her. Det carbon, det er jo faktisk dumt. Det front mod guards, det... Jeg gider ikke det der carbon der, de kan godt beholde for sig selv. Og play, der kan godt stå hoppe på til gengæld, det må de gerne. Respray, der har vi to farver. Okay, der er lige ved at blive bange for, at der næsten ikke kan tune den her. Svær ikke sidst lavet noget blot, det har jeg ikke lige lyst til igen. Så ved jeg ikke engang, hvad den skal være for en farve, om vi skal... Jeg synes, jeg skifter meget mellem blå og rød, og så nogle gange gul. Kunne faktisk godt passe. Okay, så også orange. Grønt, det gider jeg ikke. Jeg synes ikke, grøn er pænt. Det må de beholde for sig selv. Og brun. Altså, hvis du kører en brun bil, ikke, så lad lige være. Det er sådan, det er mit korte svar til det. Hvad med... Dew Yellow? Den kunne faktisk... Jeg synes, nogle mærkelige biler, de kan faktisk godt passe. Ja, kunne jeg også måske synes. Jeg synes, Dew Yellow, den kan noget en gang imellem. Og så lige sort samtidig med. Det kan også være brun samtidig med, så ligner det sådan en banan eller noget andet. Okay, det var faktisk okay det der. Så kan vi få nogle saddlebags. Jeg vil faktisk sige, at jeg synes det passer til, fordi den er så kæmpestor foran, så det er sådan, det er fint nok. Transmission. Turbo, så får man ligesom udlignet noget af det der, ikke? Wheels, de er faktisk pæne de der, så det tror jeg ikke jeg venter. Så kan vi godt lave en skudsikker, for det er pænt, når du får punkteret et hjul på motorcykel, kan jeg også lære. Og det var det, og det var sat med ikke meget. Nu glemte jeg at få lavet en thumbnail, før jeg tunede den. Det er lidt sent nu. Det er, når den var inde i garagen, så tænker man ikke lige så meget over det. Det gør jeg i hvert fald ikke. Hvis der er nogen, der tænkte over det, mens bare sad hop, så klager jeg meget. Men nu har jeg set, hvordan den ser ud. Nå, eddersabe. Det er meget. Jeg kan godt lide at spille mener, dog. Jeg skal lige prøve det der boost. Er det en, mand? Skal vi lige se, hvor hurtigt man kommer op? Selv med det der boost aktiveret, så er det 130, det er altså ikke overvældende meget. Jeg kan ikke rigtig style, og så tror jeg, at man skal... Ja, du skal slippe speederen, så regenererer den det der. Hvad er det højeste, vi kan få den op på? Hvis vi lige prøver sådan der, sige, okay, vi accelererer lige op på 105 eller et eller andet, før jeg bruger det. Eller det her gear, det skal lige maxes ud. Det kan godt være, vi kan komme højere op, end det vi kørte før. 110, 111, 112, 113. Vi skal lige rundt i svinget her, før jeg bruger det. 116, 117. Nej, og så bruger vi boost. Jeg skal lige sørge for ikke at dø i processen, så det ikke lige... Jeg skal lige sørge for, at der ikke er alle mulige biler, der kører rundt omkring, fordi det er sådan lidt nøj over at bruge den. Når du også ned og bakke, så er det bare totalt topfart. Og så prøv at se. Ja, okay, med 140, ikke? Det skal jeg op på. Og så er det ikke fordi, den er overvældende langsom, men heller ikke fordi, den er overvældende hurtigt, hvis vi står, jeg mener. Jeg vil lige prøve at tage den ned på motorvejen. Kan jeg vist lidt bedre styre mig. Til gengæld så kan den ikke dytte den her. Det er også katastrofe. Nej. Og skal vi se om vi kan få den op. Jeg tror lige den har et ekstra givet over det her. Jeps. Og lad os se på det. Den kunne komme op på sådan 119 før. Men det ved ikke om det var fordi det var ned ad bakke. Nu går det op ad bakke. Nu ved jeg en ting eller to om tyngdekraft. Og det er at det går ikke helt lige så hurtigt op ad bakke som ned ad bakke. Hvis du sådan har samme energi i motoren. At motoren producerer samme energi. Nå, lad os prøve at se her. Nu går det. Nu kan jeg nå at bruge det, ikke? Ja, okay. Det var faktisk. Det var fordi, det gik ned i før. Så 140 er det højeste, der kommer op på det. Og sat mig ikke særlig meget. Ej, jeg synes, den er okay. Jeg synes, det passer fint med den her lidt spøjse farve, så den her. Den passer helt sammen med min The Vestia 8. Flytter, mand. Og der står ikke nogen vaks, så kan jeg gøre stolt. Savstolt. Dinka. Står der Dinka der. Altså, jeg synes, den er okay udseende. Den er anderledes i forhold til de andre. Det er i hvert fald noget, som jeg synes er et plus. Ej, hvor er jeg træt lige nu egentlig. Sådan der. Fuck, været til en 6 timers lang prøve. Skriftligt samt. Altså, bare ikke det fedeste i hele verden at komme tilbage i skole til at skulle sidde og lave terminsprøver. Det er bare fuldstændig det samme sidste år. Nå, lad os se. Den har jeg allerede. Surprise, surprise. Men jeg tror da, jeg vil kunne få overskud, hvis jeg solgte den. Hvis jeg minder den. Ej, hvor heldig ham der. Han fik lidt tøj. Bare stik modsat inden af bilen. Jeg vandt den faktisk sidst. Lige før jeg også vandt den der. Ej, lige værd med at give mig. Ej, okay, det var bedre. Fandt mig rig, mand. 20. Okay, prøv lige at overveje, hvor sygt det er, hvis det var i virkeligheden, at du havde et hjul, der ikke kostede noget at spinde. Hvor du kan få sådan der... Lige få den dårligste sådan der med penge. Det vil være 10.000 casino chips. Det er 10.000 dollars. Hvor meget er det? Det er sådan noget 60.000 kroner. RP, det vil du ikke bruge noget til i virkeligheden. Og så kunne du lige vinde en bil eller bare noget tøj.
eller ikke have noget imod. Det er sådan en jul, gad jeg godt have i virkeligheden, jeg bare kunne spille gratis en gang om dagen i hvert fald. Det er det, jeg prøver at sige. Ej, hvor får jeg lyst til sådan en... Jeg ved ikke engang, hvad det er for en drink, det der. Det ligner kinda sådan en Sex on the Beach, det ved jeg ikke. Nå, men det kan godt være... Kan man sidde to på den? Nej, det fandt vi så ikke lige ud af. Nej, det kunne man godt. Jeg tror ikke, at den er specielt meget hurtig ved at sidde to på den. Åh, den er langsom. Man kan da komme lidt rundt, det er altid noget, men jeg vil ikke lige... Jeg har betalt 300.000 for den, det er fint nok. Jeg kunne have betalt meget mere. Prøv at overveje, hvor mange penge $200.000 er for en motorcykel, men det skal man ikke tænke over. Sådan 2 millioner kroner, eller... Ej, det er det ikke, det er lidt mindre, men ikke meget mindre. Eller det siger jeg så uden at vide, hvad motorcykler koster. Jeg går ud fra, at du også betaler samme afgift for motorcykler, som du gør for biler. Ja, det ved jeg ikke, fordi så betaler du sådan i hvert fald, altså... Hvis der var en motorcykel, hvis de havde samme afgift som biler, der var en motorcykel, der kostede 200.000, nej, 2 millioner i Danmark, så ville den koste noget... Ja... 800.000 for selve motorcyklen, og så resten er bare afgift eller sådan noget, så det vil... Ja, Danmark, det er pænt nederen land at være bilentusiast i, vil jeg sige. Det er også derfor, når man sådan, jeg kan huske, når jeg sådan de få gange, jeg har været i Sverige, så bliver man altid sådan lidt betaget over, at de alle sammen kører dyre bilerne også. Og så ser man, når man endelig ser en eller anden køre en eller anden gammel slidt Volkswagen op, eller så tænker man, der er en svensker i en lortebil ligesom også. Og så kører man lidt tættere på, som man ser det danske plader. Nå, men jeg vil tage stuntjumpet her. Jeg tror, jeg har klaret det før, faktisk. Det tror jeg ikke lige, at gøre igen. Tak. Nice motorcykel. Ja, ej, jeg tror jeg smutter nu her. Okay, det ved jeg ikke helt, hvordan stikkebomben skulle til for, men så kommer der en rimelig lang video i morgen, kan jeg afsløre. Kan jeg ikke huske, om det blev 40 minutter lang eller sådan noget. Kan man egentlig køre ind i Simeons dealership? Det synes jeg, man burde kunne. Det er en ting, jeg synes, der er nederen ved GTA. Det er, at der bare er næsten ingen sted, man kan komme ind. Der burde være flere. Og det er ikke fordi, den ikke har interiors, og det er sådan, at du kan godt, hvis du modder, så kan du godt TP derinde i den, så det er ikke fordi, der ikke er et interior derinde. Jeg ved ikke, om det bare tager sindssygt meget på spillets server stabiliteten, hvis du kan komme ind i bygningen, eller hvorfor det er, man ikke kan... Altså, hvis der er en spiller, der printer det, eller et eller andet, jeg ved ikke. Altså, i forvejen er der få bygninger, du kan komme ind i, men jeg synes bare sådan... Hvis bare de det mindste gjorde sådan, så de få bygninger, der faktisk havde interiors, at du kan komme ind i dem. I GTA Online, det vil da være en lille smule lille fuld. Selvom, ja, altså, det er ikke fordi, det gør nogen specielt stor forskel, men det er jo sådan nogle små detaljer, sådan, der til sammen gør det til et sindssygt spil. Nå, det er typisk mig, jeg siger, at jeg med videoen, og så sidder og snakker snart 3 minutter. Men jeg smutter, I må hygge jer. Han god weekend, når I kommer dertil, tror jeg, det her torsdag, som jeg også optager det på. Og så skal jeg kraftedme fest løs, når jeg har... Ej, det skal jeg ikke, men jeg glæder mig til at have overstået dansk på den der. Lige gået op for mig, hvor grimme de der sidespejle ser ud. Det er fordi, eller er ikke grimme, jeg vil også lidt grimme. Det er ligesom en del af den der mærkelige form der. Det er fancy, I guess. Men jeg smutter for alvor nu, så tak fordi I så med. Hihi, og sådan er det. Og det kan jeg ikke forhindre mig i. Og jeg skal lige gennem det der hegn der. Ej, hvor smukt. Okay, det var faktisk ret sygt det der.